Så filmer jeg nu. Det er Kommunes nye kommunikationssystem mellem dem og deres klienter. Vi er her på login-siden, og hvis jeg lige klikker login, så kommer vi ind i systemet. Herinde der er en masse forskellige funktioner. Hvis vi starter sådan fra toppen af, så har vi Home. Det er en brugerdefineret startside. Det kan være et projekt, det kan være bestemte poster i et projekt. Profil, det er ens egen profil, som man kan gå ind og redigere. Og se, hvad man har været med i selv. Projekter, det er sådan en liste over alle projekter, der nu er oprettet, afsluttet og i gang osv. Og herover har vi så, hvad man er logget ind med, og logud-funktion. Heroppe der har vi nogle fanblade, og de sorterer de poster, der nu engang er på siden, efter forskellige kriterier. Der er alle, der er vigtige poster, det er poster, der bliver markedet som vigtige, som Kommune mener at er specielt vigtige i forhold til deres klienter at komme frem til. Artikler, billeder, videoer, mine favoritter. Der er mulighed for at tilføje bestemte posts til favoritter. Seneste kommentarer, så man ikke skal sidde og kigge alle posterne igennem for kommentarer. Tankestrøm, det er sådan inliners kommunikationssystem. Så kan vi gå herover og sige mobilfunktioner. Der kan man tilmelde os, eller tilmelde sig en sms-service, så man modtager en sms, når der bliver lavet nye poster. Så vi vælger video og tankestrøm og indtaster et telefonnummer og trykker godkend. Yes. Så er der simpelthen sms-service for alle penge. Hvis vi går herned, så har vi en liste over, hvem fra kommunen der arbejder på projektet, og hvis vi klikker på en af dem, så kommer der et lille billede frem. Yes. Hvis man skal lave en ny post, så skal man herop, der kan man vælge at oprette en ny post. Så kommer der en liste frem med forskellige muligheder, artikler, billeder eller video, og her der vælger vi video. Så skal vi have fat i den fil, vi gerne vil uploade, og der trykker vi gennemse, finder filen. Og så skriver vi en beskrivelse, det skal jeg lidt af tankekraft her, og trykker upload. Og så er den nye video simpelthen kommet på siden som den nyeste post. Og så logger vi ud.